Forstår du? Ja, så vi lægger dig. Jo, hvad så? Fuck, så starter jeg. Halløjse! Så er mig og Christian og Det er mig. på vej ned bade. Jeg står og lige med forfra. Og jeg goddag til den her. Spejl dig selv i usynlighed. Bliv ved til du finder dig selv et andet sted, hvor verden åbner sig og lukker dig ind i dit sind, og hvor du for alvor kan forsvinde. Aldrig være væk, men når ånden er hellig og den kommer, er det ikke en omvej, bare en lille omvej. Kan du fortælle mig, hvor ulykkelig jeg skulle være, når jeg sidder her med næsen i vejret, for alle mine problemer fortæret, når jeg ikke kan finde ud af at være frustreret, næret, fordi jeg har min pik og trænger til at få en på pæret. Når jeg poeserer, må du ikke generalisere, give flere problemer end der serverer, for det er ikke en mandstjerne, bare en halv hjerne, der så hjertets gerne vil vise, han fucker et og har diamanter i ærmen, og fodrer gerne jeres hjerte med mange masker, hvis det ikke haster. Hvis du nu har lært lidt og kan se tingens lidt, så lad være at slippe og hør det her shit. Hvis du nu har lært lidt og kan se tingens lidt, så lad være at slippe og hør det her shit. Et andet menneske åbner, når man drukner i uoverskuelighed, der dunker i dine lunger. Så sejren er hjemme, og man kan glemme i et vidunder, der er så spændende og strammet for klemte. Og skriver tekster i lyrikkens tegn, der beskriver verden, der helt alene er min egen ting. Slutter på en tid, der føles som få minutter. Igen alene så alt smukt i verden, der igen fordufter. Men omvendt igen, var det hendes valg, der gjorde det, at jeg fik motivation til at indspille lortet. For at have andre emner i mit samlede værk, er lyrik, der er så stærk i mine fucking vers. En ny rapper med blandet talenter kommer frem med en ting, I sikkert allerede forventer. For en galing, der flere år har kaldt sig profet, spytter at folk skal lukke ører, når de hører track med flip.